Hvad er det for noget, du har på der? En t-shirt? Ja. Har du selv lavet den? Ja. Hvordan har du gjort det? Efter fedt. Har du selv tegnet på den? Ja. Har vi givet dig lov til det? Nej. Nej. Hvorfor har du så tegnet på den? Nej. Hvad? Så jeg tænkte, sådan der. Det havde du bare lyst til? Ja. Det er meget flot, ellers. Skal du gå ud og fortælle mamma, hvad du har gjort? Det er vist ikke sådan helt i orden, vel? Hvad, Max? Max, har du bare tegnet på den? Ja. Ja, Hvorfor? Hvorfor, Max? Ja, fordi jeg ved det. Fordi du vil det? Du skal bare have stjerne på, men lige have se på. Ja. Men det er også. Ja, se på. Ja. Hvad er det, du har der? Hvad? Det er